så mangler vi lige et par deltagere, vi godt kan høre, hvad er kommet. Vi har en Bent Højer fra Albert Slund, som ikke har modtaget dog, eller i indskrivningen. Louise Hesseberg Nielsen fra Tostrup. Og Per Nielsen fra Smørum. Og Tone Rasmussen fra Ballerup. Hvis de kommer, må de godt melde sig og indskrive.